Hej drenge og piger. Ja, jeg vil starte, eller mig og Laurits, men nu er Laurits ikke lige på, men mig og Laurits, vi vil starte en Prison-serie. Ja, vi er allerede begyndt at gro lidt. Serveren kom op for nogle par dage siden, tror jeg. Ja, og den hedder Crazy Prison. Ja, og så vil vi se, om vi kan kæmpe os op til A. Selvfølgelig, og så det her, nu laver jeg, det her det er bare en kort video for starten af det. Så vil jeg lige vise os rundt her. Så vi går lige over i spawn til at starte med. Super. Og så rensning. Og så der har lige været rensning faktisk i dag for en time siden, tror jeg. Ja, og så dato i den måned. Det gider jeg ikke til at kigge på. Og så ulovlige ting. Så er der jo det her standard ulovlige ting. Og så du kan få kit starter. Så får du stenhak og noget melon. Og så kit pickaxe, der får du bare en wooden pickaxe. Og så her, der er vagt, officer og direktør. Og direktøren, han hedder Spider Pig, tror jeg, eller sådan noget. Men det er bare, det er ikke hans rigtige indgennem navn. Og så jail-tid. Slag på vagt, det er 5 min. Slag på fange, 3 min. Og så fuld iron gear plus jernsværd, det er 6 min. Og så set med lovlige ting, det er 5 minutter. Og så regler, dem gider vi ikke til. Makro er ikke tilladt. Okay. Og så kommer vi herover. Jeg ved ikke lige hvad det er, men jeg ved herinde, det er herinde du bliver jailet. Ja. Oh shit, vi bliver lige slået bagfra. Gå lige over til den her vagt her. Åh, for satan, hvad hedder hun? Lille fake. Ikke duk dig. Ja. Og de er i gang med at lave danske jackpot, og det er spillehallen, som de kalder den. Og så se min, det er den her. Der er de her 2 kits, og så skal du bare mine her og skaffe nogle penge. Ja. Og så går vi over til shoppen. Ej, vi kan lige tage det her. Det her, det er en YouTube-celle. Ja. Det er lidt.dk, tror jeg. Og så er der en donation her. Ja, det er også ret fedt. Sådan en kunne jeg godt tænke mig der. Og så er der shop her. Den er jeg også i gang med at lave meget mere på. Men ellers indtil videre, den er rigtig god, synes jeg. Der er de her standard ting, som det skal være. Og den er rigtig fedt design. Og så går vi videre til Black Market. Ja, det er den her vej. Og jeg har spillet herinde en dag eller 2, så jeg ved lidt. Så går vi ind her. Ja, så prøv lige at komme op her. Og så kan du sælge og købe brød 360 og sådan nogle priser her. Ja. Så går vi op. Og så tror jeg, og så er der også vagtceller, og jeg tror der kommer flere og flere celler hele tiden. Og så er der, jeg tror også der er VIP eller sådan noget måske. Men jeg tror ikke, jeg kan følge det nu, men det kommer der. Og så der er der vagtrum. Og hey, der er Simon. Ja, det er en, jeg kender. Jeg hjælper ham lige med at dræbe hende her. Han så det ikke. Godt så. Og vi går lige hen. Og jeg hedder Mr. Steely Wife. Lidt mærkeligt navn, men ja, det skulle lige meget. Og ja, jeg tror, og vi har 3,6k, fordi vi har solgt brød. Og jeg tror faktisk lige, at jeg vil sælge noget brød og noget weed. Så lad os lige lave det der om til brød, og så gå ned i Black Market. Så lad os håbe, at vi kommer derned uden at blive slået. Ja, og så tror jeg, jeg vil slutte episoden med nede i Black Market. Eller episoden, men lige starten her. Og det kunne være rigtig fedt, hvis I gad at se mere og sådan noget. Og det bliver også meget sjovere, når Laurits kommer, tror jeg. Så sælger jeg lige det her. Så skal jeg lige opdatere mine penge. Jeg kan lige skrive monies. 4.905 kroner. Det er ikke helt dårligt. Så kom vi lige op på det. Det var rigtig godt. Ja.
Og så går vi tilbage i cellen. Og man kan ansøge om vagt, og IP'en den vil være nede i description. Ja. Og det koster 50. What the fuck? What? Han dræbte mig bare. Og den her, det er en rigtig sjov start på det her. Jeg tror faktisk, vi bliver jailet nu. For det der. Nå, lad os bare gå ind i cellen. Vi nåede at få det solgt, så vi mistede kun iron. Vi har stadigvæk en stack næsten. Ja, og priserne er ret gode herinde med ting og sådan noget, så vi bliver stjælet i 5 minutter. Så ja, og så tror jeg, vi slutter episoden herfra inde i jail. Så ja, og tak fordi I vil sige med, hvis der er nogen, der ser det her. Og så vi ses, når serien begynder. Hej.